Hey. Hej. Så er vi i Bruns Galleri. Ja, på vejen til Søren Vincent. Vi har pakket hele shoppen ned. Stort set. Stort set. Det er hele dit liv, der ligger i den her kasse. Det er ikke roligt. Er den holdbar? Ja. Jeg er ikke klog. Nå, så er vi kommet ind i Bruns Galleri. Og ja. Nu er det, det er ligesom forventet. Du ved ikke, jeg havde regnet med, at der ikke var... Du ved, ja, for at se det pænt, ikke? Så Mark er lige ude og finde ud af, hvor vi skal være henne, og så bare derfra. Ja, bare bestemt for helt stille og roligt. Ingen stress. Det bliver, når det bliver. Så tager vi bare derfra. Over for bane, ovenpå. Det var så videoen. Hvordan kan vi så overhovedet undgå at se det? Jeg vidste det godt. Det eneste, som man ikke selv er herover, det er dem, der skulle lægge gulvtæpper. De har misforstået de der dejlige former, der er blevet lavet. Men ellers, så er jeg meget tilfreds med centeret til lidt. Hvordan er Bruns Galleri at arbejde sammen med? Dejligt. Faktisk. Det, jeg synes, der er fedt, det er jo bare, at det åbner op for nogle andre muligheder for nogle andre mennesker, ja. som ellers ikke ville være kommet ned på godsbanen, for eksempel. Præcis, det er lidt det. Fordi at heroppe, der kan vi få lov til at farve lidt mere. Og så må jeg også bare sige, altså... Hvad så, Anders? Hvad synes du om indsatsniveauet indtil videre? Ja, vores indsats? Nu har vi lige fået morgenmad. Ja, det var første skridt. Så vi og så fik vi en smøg før det. Ja, så vi har faktisk lavet en del. Vi har faktisk været aktive, fordi vi har fundet ud af, hvor vi skal være henne. Ja, og okay, sig selv var det var en stor opgave. Ja, men det synes jeg, det var. Ja, okay. Jeg har først møde, når jeg siger, der møde. Har du glemt noget, Anders? Nej, jeg tror faktisk, jeg har mere end rigeligt. Nej, det er ikke rigtig så mange, der er i gang med noget nu, er der? Halløj? Halløj? Du tror, vi bliver passende ryge. Okay. Det er bare røget smør. Meget. Ja. Jeg har ikke engang op. Ja, we had some technical issues. We have no power, so we just needed to fix that. To the first ever CineSync Tattoo and Art Exhibition here in Bruns Galleri in Aarhus, Denmark. I'll just let Mark speak for you, just saying hi. Hey guys, my name is Mark. I'm the owner of CineSync and the host of the convention. Just want to thank you everyone for supporting it. So make a great time for yourself. It's cool you're coming out. Alright, we have jeg har smøger med, hvis det er. Ja. Hey. Jeg kunne også, det kunne være cool nok at sætte op og så ryge ind og så gå i gang. Prime. Så forhold det fan, tror jeg. Det er sjovt morgen. Ja. Ja. Ingen gæt så i orden. Den vil sidde bedst der. Okay. Er der plads til den? Ja. Bare en lang om. Så må jeg så. Så vil du lige have det, synes jeg. Okay.
Gør det ondt? Ja, overhovedet ikke. Nej, du kan godt holde til det. Ja, selvfølgelig. Det kommer. Nej, nej, hun er hardcore. Der er okay. Også noget savage. Savage. Det ja, så, da det så gjorde dobbelt så ondt, så tænkte jeg, okay, fuck det. Det er nok faldskærmen. Okay. Jeg boede tæt på en kaserne, og så var jeg samtidig sådan en helt vild army-fan, så jeg havde alt muligt sådan en army-gejl. Så havde jeg blandt andet sådan en belt, man spændte på, og så gik den her op over. Og så var der sådan nogle jernøjer i, eller ikke? Også hernede. Og så jeg kiggede på de der jernøjer og tænkte sådan, det er lige til. Og så tænkte jeg, så jeg stuntmændene, hvordan de firede sig ned der med ræb. Så tænkte jeg, det er det, de er til. Det skal jeg også prøve. Og vi boede på anden sal, og så tænkte jeg, mangler bare et ræb. Og jeg gik rundt i lejligheden og kiggede efter et ræb. Jeg kom ind i mors garnkur og kiggede på garnet, og tænkte, og så kom vi udenfor, og så fandt jeg tørsnoren. Med sådan noget hvid og så gul plastik udenpå, ikke? Og så skal man se, om den kan holde som barn, så man snurrer lige rundt om benene og rundt om armen, og så lader man den der. Den er sgu god, den her. Ja. Så ind og binde den fast i radiatoren, og så igennem øjrene, du ved, og så kaster den ud over altanen. Ja, der er hver 8-9 år gammel, eller sådan noget. 10 max. Fat i den, du ved, og så sådan lænede mig ud over altanen, kanten, du. Det stod sådan, jeg kan huske, at jeg var sådan nærmest vandret i luften. Og jeg sådan tænkte, det går sgu da bare godt, det her. Nu skal jeg bare begynde at fyre mig nedad. Og så kigger jeg på den der line, så kan jeg godt se den. Den strækker sig, ikke også? Jeg kunne bare se på den. Jeg blev bare spændt op. Jeg tænkte, fuck, den er lort, du ved. Og så jeg den bare for anden sal af og landede ned i en busk. Bang! Godt, du har lavet et gummi, hva'? Jamen, det var jeg dengang. Ja. Jeg var ligesom Victoria, altså. Jeg kan også bare tage Victorias ben, der bare bøjede op til en pille hende i næsen med hendes tæer og sådan noget. Altså, hun har bare lavet... Det var ligesom mig. De kaldte mig for spaghettiben, dengang jeg var barn. Spaghettiben eller stankben. En lille bitte krop og sådan en kæmpe lange ben. Det er de sådan lige modsatte dag. Bind den sammen. Jeg skal først huskes på søndag og huske det. Hvor du at filme, Frede? Det gør det hele tiden. Jeg fortæller historier. Det gør det hele tiden. Hvis du fortæller, hvordan du tager din datters ben og krøller op på nakken. Ja. Rolig nu. Snak om pennet, vi tager ikke op. Ja, det er jo så meget forstået. Det er jo ikke så vildt, er det jo ikke i virkeligheden. Skal vi gå i gang igen? Ja. Lidt efter i går. Ja, lidt efter i går. Jeg tror ikke, det skal blive helt lige så sent i dag. Nej. Jeg tror måske, jeg skal lidt tidligere seng. Måske klokken 1, sådan en halv time tidligere. Ja. Jeg sover jo heller ikke klokken 1:30. Nej. Jeg kan godt høre. Hundekurs. Den stol der. Vi er ikke gode venner. Hold, det kun er 3 dage. Så jeg tror, man bliver også bare mere træt i hovedet på conventionen. Skal larm og støj og afbrydelser og super mange mennesker. Og ting, man hele tiden skal forholde sig til. Det er sgu en hård form for arbejde, og det er sgu bestemt heller ikke for utrænet. Det er absolut noget, man skal vende sig til. Så. Nu kan jeg sgu se målestegn. Halløjta, eller? Det giver jeg ikke sige. Guldfisk. Hvor lang tid er der igen? Ja, ikke så. 2 timer. En pæn negle, du har. Hvad? En pæn negle, du har. Hvorfor ligner jeg på en flæk?
det er jo fordi, det er billeder af den der. Jeg skulle lige til. Hvad siger du til det, Rose? Er du glad? Var du smerten før? Ja. Okay. Jeg har ondt. Kommer der morgen, så jeg kan stille op med den. Ja. Det var da ikke særlig skridt. Ja. Men jeg fik faktisk en lille under fod, det ville være sindssygt. Jeg er pænt tilfreds. Under fod, sådan på fod. Det har været en fucking god dag. En lang og hård dag, men det har været en rigtig god dag. Det har været spændende. Der har været en masse fede mennesker, og masser af folk, der har kommet og kigget og spurgt og snakket og fået musikkort og alt muligt ting. Der har været totalt tryk på i dag. Jeg er super glad for resultatet. Virkelig fed. Og alt i alt, så synes jeg det. Og så har jeg generelt været super glad for mit crew, mit team her, som alle sammen har bare været super hjælpsomme og glade, og det hele har bare kørt på skinner. Og der er ikke noget negativt. Det eneste negative, der har været, og det får vi styr på til i morgen, det er, at 5 timer. Der er bare ikke lys nok inde i morgen, skal du ikke? Altså, jeg skal have en ordentlig lampe. Så ja, i morgen der ryger jeg lige forbi shoppen, og så henter jeg en lampe, fordi det kan jeg ikke leve med. Ja, det var det. Jeg kan vi godt deltage igen. I morgen? Ja, i morgen og søndag. Jeg tror, jeg skal tidligere seng. Så ja, men skal vi ikke bare sige, det var det? Alle sammen. Ja, vi ses YouTube. Ha' det godt derude. Vi ses. Hej.